Diablo. I den kommende weekend sender Langeland Efterskole sammen med Folkeuniversitetet fokus på klima og den grønne omstilling, og det er det, det skal handle om nu. Jeg har fået besøg her i studiet af to af eleverne fra Langelands Efterskole. Det er dig, Nanna Millard, og så er det Aviana Kavn. Godmorgen og velkommen til begge to. Og så har vi også taget lærer Christian Kløvedal Lassen med. Godmorgen og velkommen. Tak skal du have. For folk, der nu ikke lige for nylig har været på Langelands Efterskole, Aviana, hvad er det for et sted? Jamen, det er en efterskole, der fokuserer meget på det kreative, og vi er omkring 100 elever, 98. Ja. Så. Og hvor man på nogle skoler, kan man sige, har valgt, hvilken slags kreativ udfoldelse det er, det er for eksempel på nogle skoler i Aalrup, der er det musik, man fokuserer på, eller idræt, så er det jo jer sådan lidt bredere. Jeg ved, Aviana, du dyrker det håndværksmæssige syr og gør ting, og du er også ude i kunstens verden, ikke, Nanna? Jo. Hvordan er det at være sammen med 100 andre unge, som har drevet et år ud af kalenderen for at fokusere på at få oplevelser og lave noget kreativt? Hvad gør det for stemningen på skolen? Jeg synes, det er meget sådan interessant eller spændende, hvis man kan sige det sådan. Ja. Mig og Nanna er begge to fra Jylland, så at møde en hel masse forskellige mennesker er meget rart og interessant. Hvordan har det så været? Er der stor forskel på Jylland og Langeland, eller oplever I sådan stemningen af nogenlunde den samme, eller...? Jeg vil sige, at der er stor forskel, men ja. På samme tid er der ikke rigtig sådan den helt store. Hvad er forskellen? Jamen, jeg tror meget, det er miljøet. Jeg ved det ikke. Altså, sådan... Altså jeg synes jo, der er rigtig hyggeligt på Langeland. Er det også noget af det, der man kan mærke, det der med, at folk gerne vil hinanden? Ja, det er rigtigt. Der er jo rigtig mange, der taler og siger meget om klimaet. Nu har vi lige været et valg igennem, hvor der også var en politiker eller to, der sagde og mente noget. Synes I selv, at der bliver gjort nok i jeres generation for klimaet, altså folk, der på jeres alder, gør de nok for den grønne indsats? Nej. Måske ikke. Nej. Altså, der er vel nogen, der gør, og så er der andre, der ikke rigtig gør, hvis man kan sige det sådan. Hvad gør I selv? Jamen, vi er begge to vegetarer, for eksempel. Ja. Og vi går meget i genbrug og køber tøj. Ja. Også bare ikke kun tøj. Og møbler og så videre. Ja. Og det er jo lige præcis det skal handle om, når der i weekenden er fokus på den grønne omstilling og klimaet. For der bliver blandt andet paneldebatter, og der er blandt andet også nogle politikere med. I har lavet det her sammen med Folkeuniversitetet, og jeg fornemmer på dig, Christian, at det er jo noget, som er virkelig et match made in heaven. De har kapaciteterne, de har viden, de har ekspertise. Noget af det, de måske nogle gange mangler, er at komme ud til alle os, det så handler om. Ja, så det er virkelig gået godt, det her. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Altså, vi har så manpoweren, vi har alle de her unge mennesker, som virkelig kan give den gas med at tænke kreativt og stå for, de har en bod dernede, som ligesom sælger endda fine malede kaffekopper og så videre. Ja, fordi der prøver I jo at overgå showet her. Hver gang vi har gæster, så er der nogen, der spørger, om de kan få sådan en Diablo-kop med hjem, fordi det gør de endnu hos Breinholt, ikke? Så der vil sige, der overgår jeres event jo, altså morgenshowet her. Hvis man besøger jer i weekenden, så får man faktisk en kop med hjem. Men meget mere om det. Det skal nemlig handle om fem ting, du ikke vidste om klimaforandringerne og deres betydning både globalt og lokalt. Det er der meget mere om lige om et øjeblik, men først god morgenmusik. Nu er klokken blevet 9:09. Her er det Kungs versus Cooking on Three Burners. Her til morgen handler det om Langeland Efterskole, der her i weekenden er klar med et arrangement sammen med Folkeuniversitetet, der har fokus på klima og den grønne omstilling. Og jeg har besøg her i studiet, det er Christian Kløvedal Lassen, der er lærer på Langelands Efterskole, og så Nanna Millard, der er fra efterskolen som elev, og også Aviana Kavn, der er elever. Og I har jo sagt ja til at, kan man sige, hjælpe Folkeuniversitetet med at få det her arrangement sådan bredt ud over stepperne. Vi har jo deres kapacitet, og det er jo dem, der har meget af viden. Hvad er det, der kommer til at ske både lørdag og søndag på Langelands Efterskole? Jamen, der kommer til at ske en masse ting, faktisk. Der kommer foredrag, og der vil også være paneldebat. Ja, der er noget, der blandt andet en folketingspolitiker, der kommer med, ikke? Jo, ja, og Langelands borgmester kommer også. Ja, Tony Hansen. Ja. Som jeg også har været svært begejstret, fordi det er jo jer unge, det et eller andet sted handler om. Det er jo også jer, der skal føre fanen højt og føre den videre. Er det en rolle, I tænker over sådan i det daglige, at det er jo jer, det handler om? Det er jo jer, der skal leve på den her klode? Ja. Altså, ja, det tænker man jo. Ja, det er jo vores sådan, fremtid, kan man sige. Nu taler vi før om, hvad I selv gør, og I gør blandt det, I kører så meget nyt tøj, og er begge blevet vegetarer. Men når I sådan ser på os voksne og det, vi gør, gør vi så nok, synes I? Det ved jeg ikke, nogen gør. Ja, igen, altså sådan, det er meget 50-50, vil jeg sige.
Så der er dem, der virkelig tager sig sammen med affald, sorterer ordentligt, og så er der dem, der er mere eller mindre ligeglade. Ja. Og det er også det, der er ideen. Nu er temaet her jo 5 ting, du ikke vidste om klimaforandringernes betydning globalt og lokalt. Er det også det, der er en del af pointen med eventet her at sige, jamen, det er noget, der ikke noget, vi bare sidder og peger fingre af folk, der støver og flyver i store fly. Det er her lokalt. Charity starts at home. Er det virkelig også det, det handler om? Ja, præcis. Ja. Og hvis du gerne vil med, så har du faktisk chancen både lørdag og søndag. Du kan også ende med at vinde en lille konkurrence og få en kop med hjem og meget mere. Hør, hvad det hele går ud på lige efter George Ezra. Her er Anyone for You. Noget af det, man ofte hører folk sige, det er, at jeg har lyst til at lave noget, der giver mening. Og det er faktisk det, I gør på Langelands Efterskole, laver noget, der giver mening. Der er besøg her til morgen i studiet. Det er to af kursisterne, der er på besøg her. Det er Nana Millard, der er efterskoleelev, og det samme er Werner Kauen. Og så er dig, Christian Kløvedal Lassen. Du er jo lærer på Langelands Efterskole, og det her projekt med Folkeuniversitetet, jamen det giver jo så meget mening, dels fordi, at det jo er et rigtig godt budskab at få ud, I får hjulpet Folkeuniversitetet, men så er det jo også en måde i jeres fri 10. klasse at få, kan man sige, de sådan mere traditionelle boglige fag som matematik og sådan noget, ind i opgaven, ikke? Ja, lige præcis. Det er en anden måde at arbejde på, vi arbejder projektorienteret, så når man laver sådan et projekt, så er der lige pludselig en masse ting, man skal regne ud, og ting, man skal undersøge, og Aviana og Nana, de arbejder med PR, så de kører vores sociale medier, og de har selv taget kontakt til jer. Ja. Og så er der en masse læring i det jo. Så fagene kommer ligesom ind, når vi løser projekterne, så det er den anden vej rundt. Nu sagde jeg jo før, at I prøvede at battle med showet her, fordi her får man ikke en kop, når man har været med, men det gør man til gengæld, hvis man er med hos jer i weekenden. Det er både lørdag og søndag fra kl. 14 til 17, der er gang i klimamødet. Og der er noget med, de må selv fortælle historien, der er noget med sådan nogle gamle porcelænskopper, I har givet pift. Ja, mm-hmm. Vi har tegnet lidt og malet lidt på nogle porcelænskopper, ja, som man kan få med hjem. Så i stedet for de der kedelige plastik- eller papkrus, man ofte har til arrangementer, hvor der jo der kaffe og kage, skal jeg sige, billetprisen, så er det sådan en rigtig flot mormor porcelænskop, men med det lille nyt design twist. Ja. Imponerende. Og som sagt, altså, det er både lørdag og søndag mellem kl. 14 og 17, og man kommer, det koster 50 kroner, man betaler bare i døren, og så kan man altså være med. Det er 50 kroner for at være med begge dage, altså både lørdag og søndag. Det er på Langelands Efterskole, der er fuld fokus på klimaet og den grønne omstilling her i weekenden, sammen med Folkeuniversitetet. Og så kan man sige, det er jo jer, der skal være værter. Det er jeres arrangement. Det må også være sådan lidt spændende. Måske det var lidt angstprovokerende. Ja. Jamen, jeg synes, det er meget spændende. Ja. Ja. Mm-hmm. Det er Jeg er sikker på, at det går fantastisk. Tusind tak, fordi I kommer og fortalte mere om det, og så er det altså både lørdag og søndag fra 14 til 17. Det sker på Langelands Efterskole. God fornøjelse. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.